lige skulle nøje. Og nu må vi lige se, om ikke der er en let måde at få pelsen af den på. Vi prøver med noget luft her. Se om det kan lade sig gøre. Det skulle det kunne, men nu må vi se, om der kan findes et hul her. Sådan. Ja. Så skulle skinnet gerne slippe. Det er mere terræn rundt i det, og man kan se, at det er lidt stor rev her. Så den ene side. Prøv lige den anden side her. Den er vi skudt lidt i maven. Prøv lige her. Vi kan lige prøve at slippe her på forbenen også. Så må det da sidde lidt løst. Nu skal jeg ikke bruge skinnet, fordi så skulle man selvfølgelig være lidt mere nøje med det. Men det var for lige at se, om det kunne lade sig gøre. Man kan ikke sige, at det lugter godt, jo. Nu klarer vi bare lige skinnet her. Og for at se, om det er sluppet. Det er i hvert fald mere løs end ellers. Det ellers ville jeg have gjort.
Loftet er nede, der sidder fucking ind og kuglen i hele. Hele skinner den her. Så ser vi ligesom at flå mink der. Så skal man lige bruge en rævebælte til noget kravjagt lige nogle dage, så er det her måden at gøre det på. Nu skal jeg ikke sådan gøre mig det store ur det her, fordi jeg skal ikke bruge den til noget som helst. Det er kun en prøve. Nu er øjnene. Og næsen. Så. Det bedste ud over der. Min rævebælte klar her. Så det var ikke så galt. Så kan man jo give lidt salt eller tørre den, hvis man bruger den til en kravjagt. Eller bare ud i fryseren med den, som den er. Så det var det.